Ja. Så kan Thomas og Claus se, at vi gør noget fornuftigt, eller også skal de få opfattelsen af, at vi gør det modsat. Nej, jeg tror, Thomas er med. Du må gerne starte, Peter. Ja, okay. Så kan jeg jo så ønske jer tillykke med jeres nye små dyr maleri. Det er et univers, jeg har arbejdet med i 30 år. Det er baseret på gamle urreligioner. Det gik op for mig på et tidspunkt, at folk både fra Nordamerika, Mellem- og Sydamerika, Nordafrika, hele vejen over igennem Sibirien, over til Japan. Alle folkeslag har på et tidspunkt tilbedt lyset og solen har haft en solgud eller solkult. Jeg har rejst meget, været stort set hele jorden rundt, samlet ind, hvordan forskellige folkeslag de afbildede deres solguder. Og der er noget smukt i det at tilbede lyset, lysets skabende kraft, den energi, der ligger i lyset, og velviden er uden lys, så ville det jo ikke eksistere. Det fascinerede mig, at vi havde en ting til fælles, og det fællesskab, det udtrykker jeg så igennem mine billeder. De er bygget op som ikoner, malet på træ. I det her tilfælde er det så gamle knoglekasser fra Øm Kloster. Øm Kloster blev udgravet i 30'erne. Alle de skeletter, man fik op på kirkegården, de lavede i trækasser. Og så her for 7-8 år siden, så blev vi enige om, at nu skulle de pakkes om og lægges i syrefri papkasser. Så fik jeg de der gamle trækasser. Og der er meget godt nede i de kasser. Man kan se, at nogle af knoglerne, nogle af skeletterne har været lidt fugtige. Men der er også ormehuller, og der er slid, og der er historie i de kasser. Så den bruger jeg til mine billeder. Det billede ser jeg her, det er små dyrs vandring på vej mod livets træ. Og livets træ, det er jo også det er sådan en gammel nordisk ting, Yggdrasil. Og det fænomenale ved livets træ, det er, at lige så langt det rækker op i himlen, lige så langt rækker det ned i jorden. Og det er bindet mellem over- og underverden. Det er også et udtryk for liv. Og det man kan se ned i underverdenen her, det er jo så alt det kryb, der er dernede, alle de organismer, der er med til at holde underverdenen i gang. De små dyr, som vandrer mod livets træ, den fyr, der er her, det er et soldyr. Han har solskiven eller solkorset på ryggen. Det her, det er et portdyr af 3. grad. Det her, det er en vogter af 3. grad. Det der, det er et nøgledyr af 2. grad. Og jeg har bygget mit univers op med en små dyr i et hierarki. Jeg laver den som skulptur, og der findes 360 hvide dyr, og der findes 360 sorte dyr. Og det er amuletter, som er inspireret af grønlandske åndemaner, eller shaman. Så inde i mine små amuletter, der er der kyllingeknogler, og der er små talismaner, og så bliver de viklet med lærred, og så bliver de suret med dyrescener og pyntet med turkiser og koraller og fjer. Så det er sådan en lykkeamulet, der bliver overbragt. Når de 360 hvide og sorte dyr, de er lavet, så kan der ikke laves flere. Fordi det er, hvad universet består af. Hver gang jeg laver en skulptur, så sidder der en dåsetekst på siden af den, med hvilke dyr det er, hvilken rangorden, hvornår det er blevet til. Og så bliver det streget af listen. Mine billeder med mine ikoner er så bare afbildninger af deres historie. Jeg har brugt 10 år på at sammenfatte små dyrs univers gennem mine rejser. Og det er blevet til sådan en kompendium på 1500 sider, som indbefatter deres sprog, deres ritualer, deres adfærd, deres begravelsesskikke. Jeg har også købt 2 synthesizer og brugt 2 år på at skrive deres festmusik og processionsmusik. Det lyder sådan lidt keltisk. Og da de 10 år var gået, og de 1500 sider var sammenfattet, der kunne jeg så begynde at billedliggøre små dyrs univers. Så hvis man samlede alle de billeder, jeg når at få lavet, så bliver det hele billeduniverset over små dyrs adfærd og små dyrs liv. Det er et menneskeligt positivt univers. Alt, hvad der er i det, er noget, menneskene har arbejdet med op igennem tiden. Så der er mange arketypiske symboler i det. Bare sådan noget som en lille S-nøgle, der sidder her, det betyder, at den forreste, han synger til livets træ. S-nøglen, det er inspireret af majernes billedbøger. Når en person talte, var der ligesom en tunge udfærdigt, som indikerer, her der er en person, der taler.
Runerne, det er jo sådan en nordisk fulddragt, som det hedder, altså en nordisk rune, der blev brugt i Skandinavien helt op til det 14. århundrede. Den er lavet til at ridse på træ, fordi altså skal du ridse i træ, så er det nemlig det græske alfabet, der er for mange runde. Men alle de der lodrette stave, de er sådan til at følge overretningen på træ. Og det står på reguleret dansk, det der er skrevet, og her, det er jo meget interessant for Carsten i hvert fald, der står oxygen. O-X-Y-G-E-N. På det her billede, der står der, dette er et små dyrbillede fremstillet til Oxygen april 2013. Og så kommer små dyrs tegn, som er en cirkel med en prik, verdens ældste menneskeskabte tegn. Billedet viser små dyrs vandring mod livets træ. Og det står på almindelig dansk. Og nu kan man ikke med det her, normalt der kan man vende billedet om, og så sidder der en oversættelsesnøgle på bagsiden. Den er ikke lige til at komme til. Den bliver publiceret. Den kan vi få publiceret, ja. Det jeg så gør, det er, når jeg har lavet billedet, så graverer jeg ned i træet igennem bladguldet, og så smører jeg billedet ind i sort grafit efterfølgende. Og det gør jeg alle de små hak og huller, der lægger den sorte grafit sig, og så renser jeg det op med mineralsterpentin bagefter. Og det er altså sådan en spændende teknik at arbejde med, det der, når man sviner noget til. Hvor meget skal man rengøre det? Bagefter. Det går ikke på hjernen med alt det terpentin der, eller? Jo, det gør det. Så, men altså, jeg står med udluftning og filter og så hele, fordi det er ikke så sundt at arbejde med, men der er ikke andre muligheder. Jeg har prøvet med andre stoffer. Det duer ikke. Jeg kan huske en gang, jeg skulle lave et stort billede, helt sort i bunden, med en masse små hvide dyr, der gik i procession. Og så havde jeg noget andet grafit, som ikke skulle renses op i mineralsterpentin. Jeg smulte på, og da jeg så skulle rense det op, så var alle de hvide dyr væk. De kom aldrig til syne. Så det var en ommer. Og hvis der er nogen, der vil spørge om noget, så må I endelig sige til. Jeg synes også lige, vi skulle skåle på det. Ja, skål da. Skål og tillykke. Hvor store er de skulpturer, der er små? De er små, de er sådan den størrelse her. Og jeg så en gang, det der startede det, der var en grønlandsk åndemaler, som var på et dokumentarfilm på tv en gang i 70'erne, dengang at verden var sort-hvid. Og der så man den her person, der skulle ud på en lang rejse, besøger shamanen, og han startede med at tage nogle knogler og smide ind i ilden, nogle små fugleknogler. Og så lå de det inde i ilden og krakelerede og sprak. Og så ragede han ud af ilden igen, og så valgte han 3 knogler ud, som havde de rigtige sprækker. Og så begyndte han at vikle. Mens han viklede, så lagde han små pergamenter og små amuletter ind. Og det endte så i form af en rype, altså en fugl, som blev suret med sener og pyntet med perler og fjer. Og så blev der overdragt til den person, der skulle ud på rejsen. Og i det her lille objekt, der var der afværgeamuletter mod gletsjerspalter og isbjørnoverfald og sygdom og dårlig vejr. Og den person, der fik den, vidste, at med den her inde på brystet, der er der ikke noget, der krammer. Der kommer jeg sikkert frem. Og da jeg så den udsendelse, tænkte jeg, det var genialt det der. Alle de ting, der var proppet ind i det ene lille symbol. Og der gik der op for mig, nu, jeg var også ved at charmere. Så gik jeg i gang, og så gik der et år, hvor jeg eksperimenterede, og så mit lille amulet, den blev så, altså, jeg var også op i en kristen samfund. Så skulle jeg finde et dyr, så blev det udslagt. Ikke at det skal være religiøst, det ikke. Det er sådan mere baseret på en kultur eller en tid, hvor man troede på en iboende kraft i alt. I stenen og i træet og i bjerget. Så det blev et lille lam. Og jeg fik en aftale med min slagter om at få sener for ham, og jeg overbeviste min kone om, at det næste halve år skulle leve kylling. Jeg skulle have en masse små knogler. Og når mine små dyr så er blevet lavet med kyllingeknogler og alt, hvad der er inde i den, så bliver de sættet ned i shellac for at konservere dem, for at forhindre små dyr i at få små dyr. Og så får de så ellers andefjer, eller fasanfjer og rav og turkis og det er virkelig sådan nogle små blærerøve at se på. Og så står de enten på
på en lille sokkel med et religiebeskriven under, eller også er de bare, amuletten, som man kan have med sig i en lille pose. Så jeg har fået lavet omkring 100 af de små dyr indtil videre, så det mangler nogle stykker. Så er der øverst i hierarkiet, der er der de 3 hellige små dyr, fordi der er jo arbejderdyr, trolddyr, nøgledyr, portdyr og vogterdyr. Jeg har bygget et helt hierarki deroppe. Og det er 3 hellige små dyr, det allerøverste. Dem har jeg ikke fået lavet endnu. Jeg har en aftale med en guldsmed, fordi det bliver sådan lidt af elefantordenen. Ja, der skal sådan et tårn på ryggen, og det skal være guld med diamanter. Fordi de skal altså have den fulde tyrkiske musik. Den glæder jeg mig til at gå i gang med. Yes. De sorte dyr, de er ikke onde, og de hvide er gode. Det er bare den her dualisme, der er i alle rigtige universer. Høj, lav, kold, varm. Så de er en spejling, de sorte er en spejling af de hvide. Godt. Ja. Tusind tak. Og endnu en gang skål.